Hej til den her YouTube-film. Derfor gør skal vi ikke filme med Tobias server, en anden server, som handler om sneboldkrig. Vælg det. Jeg har lige de sidste snebold. Jeg skulle bare have en lille mus. Og hvorfor jeg skulle have en mus? Hvorfor? Fordi jeg skal spille en speciel server, som hedder mcplay.mcball.net. Det er en snurrekamp server. Og så er det ikke den her Tobias' server. Nej, det er det ikke. Så man kan se i sin rustning, jeg er red, så det kan man ikke selv vælge, før man har købt sådan en magneto, sniper og sådan noget. Så har du også en ny kit, hvor du har nye våbner. Nej, jeg laver. Jeg laver sådan her. Se her, Kit Sniper koster penge. Så nogen har Kit Note, og det har man start Kit Ninja og Kit Flash. Jeg har Kit Flash, men jeg har ikke købt noget endnu, men det skal jeg til en måned. Der er stadig red. Okay, ja. Jeg giver IP'en, men jeg sætter også IP'en ud, men det hører lige godt. Men der er også forskellige andre baner. Så det er ikke kun jeg filmer om Tobias' server, jeg filmer også andre server. Jeg fik en. Det kan man se her med sine levels. Det kan man se, hvor mange kills man fik, men hvis man dør, mister man dem igen. Men det tæller stadig for en point. Jeg fik 2. Jeg fik 3. Og nu står der i chatten, at jeg dræbte 3 kills. Nej, man skal slå, hvis man skal reloade. Og jeg så lige en her. Nej, jeg er død. Og her kan du skrive. Her kan du se det. Se her, der står kills. Og nu banen slut. Så her står der kills. Og se her kills der. Og der hvor mange gange du er død, hvor mange du har spillet snebold, hvor mange du har vundet, hvor mange gange du har tabt. Det ser ud til, at jeg prøver at spare til det her. Så jeg mangler at lade mig 240, når jeg dør. Men det er også ret svært, og den her skal stå på 1,00. Hvis jeg gør det, så får jeg jernhjelm, og jeg har kun læderhjelm. Så der er mange herovre, der kan gøre. Og så er der også her en eller anden. Og her kan du se noget på kortet her. Her kan du se, der kommer en næste bane, det hedder Koder. Det er så en ny bane, men jeg hader den totalt. Det kan være i Bedroom, High Race og sådan noget. Bare spil på den her server, det er da også god nok. Den er populær i den server, jeg spiller fra, men det gør jo ikke noget, om vi spiller eller ej. Det er jo ikke mit valg. Jeg havde bare lyst til at filme den her server. Jetja, han har sådan en slags alien branche, jeg ved ikke, hvad det egentlig hedder. Men han har sådan en hjelm, og det er den bedste. Men han har masser af kills ham her. Det er Nej, jeg kan
skal lige skrive F-ring. Det er ikke meningen, jeg skal skrive F-ring. Okay, kan du se her. Det står, at han har dræbt det der, og han har død der, og sådan noget her. Og så har han Kid Magneto. Captain Kid Flash. Jeg skal nok ikke være ude i verden. What? Nej, læk. Dumme læk. Hader læk. Det er også en chestoppack. Jeg gider ikke forklare mere. I kan selv finde ud af alt. Så jeg forklarer kun én ting. Det er på nu den sidste ting. Hvis du var nu det der Kid Magneto eller Kid Sniper eller sådan noget, så kan du vælge din, så kan du bare skrive waterlist, eller ja, og så kan du se hvor mange baner der er, og så kan du vælge hvad for bane, hvis du skriver water, melder hvad navnet var. Så kan du, så står der banen, og det gælder hvor mange der stemmer på det. Pis. Jeg håber ikke, jeg lægger igen. Det er pisse irriterende. Jeg hader kugler. Så bliver han uploader bare nogle mærkelige. Der er den. Nej, de tog vores flag. Ja, der er også flag. Ja. Det er sådan en redstone flag, har en redstone og vores flag red. Og ved dem er det lapisblok. Nej, ikke en lapisblok. Men hvis der måske fik redstone blok, så tror jeg, det vil stå der i stedet for. Det der, det er flaget. Okay, jeg tror det var det for den her episode af paintball-serveren MC Ball. Jeg tror det var det for den her server. Men jeg tager lige en runde i den, og så slutter jeg den her episode. Hvor står jeg henne? Okay, det var den her episode, så kan vi se.